En medalje er prikken over i'et. Det giver glæde, og det bliver til et evigt minde. Vi vokser med anerkendelse, og det er en glæde både at modtage og at give hæder. For os på Deki er det både vores forretning og passion at hjælpe jer med dette. Vi har leveret sportspræmier til den danske idrætsverden i over 50 år. Fra Rosetta til det lille ponytræf på rideskolen, til pokaler til Danmarksmesterskaberne inden for de allerstørste idrætsgrene. Vi har løbende investeret i den nyeste teknologi, så vi hurtigt og effektivt kan levere flotte og tidsvarende præmier. Vi har nok Danmarks allerstørste sortiment af sportspræmier. Er du i tvivl om, hvad du skal vælge, så ring eller skriv til os. Vi kommer gerne med en relevant anbefaling. Du kan også bestille vores kendte, flotte katalog i enten hardcopy eller digitalt. Du kan udforske de mange muligheder online og bestille direkte fra vores webshop. Du kan bestille levering hos dig eller afhentning hos os. Velkommen til Deki.